Sådan. Og hvad så er det? 4 knop? 4,4? Ja. Hvad svarer det til? Er det ikke 1,8? Jo, så det er 9 km i timen. 8,5 eller 9. Jeg kan ikke levere ret længe. Nej, man går hurtigt død. Ja. Jeg var til sidst ligeglad, hvor jeg sejlede hen, og jeg skulle bare fremad. Den fik også kun på den ene side. Hvad? Den fik også kun på den ene side. Jamen det var fordi den drejede. Lige i starten, og så rettede jeg op, og så da jeg kom herud, tænkte fuck det, nu skal den bare gas. Jeg overvejede faktisk lidt, om jeg skulle prøve at vende den, bare for at se, hvad der sker. Hvordan man kommer ind nu her. Vende? Ja, vælte i den. Med vilje. Ja, det var godt. Men jeg tror ikke, du skal tage den der. Nej. Er du sikker? Det skal vi da filme. Skal det filmes? Ja. Filmer den nu, eller hvad? Ja. Okay. Der er stik derinde. For at tømme den. Men fuck det. Det kan vi da gøre herude 2 mand. Jamen det man gør, man vender den om, så når det bliver leveneret, altså så meget, hvad hedder det, så det vand, der er lige så meget inde. Ja. Der kan være mere vand i, end du kan løfte den. Og så tager man den med ind til kanten, og så holder man den op, indtil det løber ud af den. Jeg kan ikke stå og lade det rende ud af den. Nej. Jo, det kan da godt være nummer 2. Det kan da godt ske. Skal vi se, hvor meget der skal til? Skal jeg tage på gang? Nej, jeg vil bare prøve at se, hvor meget der skal til. Hold da op. Jeg har siddet op og 3 timer svin. Og det er jo nemt at komme ud. Så er det egentlig. Nå, men det kan man ikke tænke. Nu er det i hvert fald under vand, det bruger der. Nå. Men nu der kommer der ikke vand ind, jo vel? Og jo, kun hvis du skovler det, når du tipper rundt. Ja. Det kan du bare lade være med. Ja. Bare levere det. Jeg tror egentlig godt, man må sejle den, som den er her. Altså, det vil ikke ske det store det. Nej, altså de der lige er bundsnat i dernede. Det kan vi godt. Man bliver overrasket, Ja, men der kunne man jo så tippe den om på siden, og der det løb ude. Men det kan du ikke gøre selv, det her. Nej. Og slet ikke, hvis du ikke kan få det. Det vil i hvert fald være nok til at komme ind. Ja, jo. Det var det. Vil du prøve at vende? Kan det godt. Prøv at se, om du kommer op også. Jeg kan bare holde på gangen. Prøv den med. Det var ikke holde. Det var sgu galt. Åh, det var tæt på det der, det er ikke sådan. Nej, det var alt under kontrol. Ja, så tager du bare fra rekorden. Ja, vi har ventet. Det er den kønneste også to. Dit? Ja, jeg fik jo nok lagt på. Hvorfor kunne ikke du nå at betjene den så? Jeg har ikke svaret på min, fordi jeg er i... Jeg synes ikke, man kan ringe.
stopper jeg lige den video der.